Hver eneste dag bliver børn udsat for vold i hele verden, også i Danmark. Det kan faktisk ødelægge deres liv, inden livet overhovedet er begyndt. Vi så et forfærdeligt eksempel her for nylig i Syrien, hvor den grusomme massakre kostede hundreder af børn livet. Og det igen var det børnene, der måtte betale for de voksnes krig. På søndag har Red Barnet landsindsamling. Og det er mest til børnene i Afrika, at de her penge går. Men Red Barnet kæmper hver eneste dag for børns rettigheder, både i Danmark og i resten af verden. Og du kan være med. Kom nu med os på søndag. Vær med til at stoppe vold mod børn og meld dig som indsamler på redbarnet.dk.